Et sted i Danmark forbereder to venner sig til deres livsrejse for at finde 30 naturperler. Er du klar til eventyr? Hey! Gør dig klar til hæsblæsende spænding, når rød og gul tager dig med igennem Danmarks historie. Velkommen til 60'erne. Tak. Danmarksrejsen.dk bringer dig et spil om venskab, spænding og familie. Og ikke mindst et spil om Danmarks naturperler.